Hej og velkommen til. I dag spiller vi Duo Squads, og det gør vi sammen med Billy. Billy, hun har uploadet sin første video i, jeg ved ikke hvor lang tid. Hun havde lidt problemer med bitraten, så kvaliteten er måske ikke det bedste, men det fikser hun næste gang. Så der er et link til hende nede i beskrivelsen, og det betyder rigtig meget for hende, hvis hun kan få lidt flere subscribers. Så gå ned og tjek hende ned i beskrivelsen, og så må du faktisk godt like den video og abonnere på kanalen, hvis du har lyst til det. Yes. Men ja, vi spiller noget Duo Squad. Jeg legede lidt med harpunen, sådan nogle games, og den er faktisk, altså... Det er måske bare mig, der er sådan lidt syg i hovedet, men jeg synes, den fungerer sådan okay som en shotgun. Fordi man, den skader 75 hver gang, og det ved man, den gør. Det er ikke ligesom en tag, som skader 20 hver gang. Nogle gange 80 måske, hvis man er heldig. Men ellers omkring de der 20-30 stykker. Og så den nye, den kan jeg bare ikke finde at bruge. Stadigvæk. Den skal jeg have lært at bruge, men det kan jeg ikke. Så ja. Ja, men vi hygger os. Vi har nogle gode games alligevel. Så det får jeg nogle clips af her. Let's play Battle Lab. Ja, det der tror jeg, vi kan få mange wins. Vi prøver også lige at spille squads, okay? For det giver os meget bedre, end vi gjorde det. Okay. Bare lige for at se, hvordan vores matchmaking er. Okay, det kan vi godt. Wait, fik han killet? Nej, det er ikke SMG. Åh ja, for søren da. But. Nice. Duk. Jeg skyder ikke med den der shotgun, rammer om 80. Og tænker jeg, at jeg går lige op på en SMG, så er det en hunting rifle. Nå, jamen, du skulle ramme noget skubbet så, altså det, er du dårlig. Ja, men det burde jeg måske også have gjort. Jeg hørte den skulle okay. Have den var mega fast. Jeg ved jo, hvor ja, og så skulle en reloader med så ret hurtigt. Han er sådan meget hurtigt. Det gik hurtigt, ja, han er meget, meget hurtigt til at reload. Kan jeg gå ind den her? Ja. Oh, jeg faldt ud. Der kommer det. Ja, det er ikke ja. Nej, det rammer mig ikke det her. Nej, jeg har lige wasted mig. Nej, det er ikke lagt. Der er en her. Wait, det er den nye starterpack skin. Hvorfor? Det har jeg da ikke. Hvor? Det kan jeg da ikke købe nu. Det er det hacks. Hvad se hende? Hende her. Stå stille. Og hun er sgu da flot. Jamen, hende kan jeg ikke få endnu. Hvor har hun den fra? How you get... Er hun PlayStation? Men det ved ikke om... Det går godt, når jeg er på PlayStation allerede. Hun bevæger sig ikke som PlayStation, synes jeg. Nej. Hun croucher meget i hvert fald. I hvert fald ændrer sin, sådan, hvor hun er fra, og så har hun... Gør den allerede af i New Zealand nu, eller sådan noget. Kommer før i Kina eller andet. Hvad siger du? Han rammer ikke eneste gang. Det er mig. Det var sødt. 3-4 gange ned. Det var nok. Nice. Så der er en, der har vundet derovre. Han ramte den fandme i hovedet. Det var godt snipe det der. Jeg ligger lige nok herovre og gav mig. Det er hyggeligt. Den tid, det har jeg en meget god dag, kan man sige. Ja, det er også en god start på dagen. Mm. Lidt tæsket. Ja. Åh, fuck. Puha, ja, der er nice. Skud i. Jeg får da også en medkit. Ja, den var der. Den skader den ingenting. Nice. Ramte en 20. Nok den ikke. Ja, jeg tog lige skud fra hende der. Okay. Nice. Okay. Jeg ved, hvor mange der egentlig kalder det for the authority. Tror jeg ikke, der er mange, der gør. Nope. Og spændende lige nu, Agency, det er bare blevet en sort Agency. Ja. Med en lille kant rundt om. Og ramme chaufføren. Agency, okay. Ja. Ej, jeg holder 5 midcats. Oh. Okay, der er skadet, jeg kunne få 29. Ja. Ja, jeg er ikke lov til det. Oh, nu går du derind. Ja. Ja. Hun er inde under trappen. Lige bygge lige lidt. Og der også. Der mangler lidt. Ah, den der. Kan du have 2 minis? Har du minis? Jo, tak. Den der båd der, den skal fuck off. Ja, men det er godt. Jeg tror ikke, den smadrer så meget. Oh, det er også lavet der. Det er også lavet der. Nå. Tag en zipline. Ja. Og så ud i vandet. Ja. Serien. Han skal have det der, jeg droppede. Ja, det er også fint nok. Det må han godt. Ja. Okay. Ej, okay. That's det, ja. Det har jeg ikke lige match til. Der er faktisk ikke match tilbage, så... 0 har du 0. Ja.
på. Jeg rammer min shotgun skade. Jeg ved godt, det er en tag, men altså... Jeg skader var ingenting. Zoom. Det har ikke gjort nogen forskel der. Jo, det havde det. Nej, jeg skader ikke mere, meget mere end 50. Og ny shotgun med der. Prøv bare en harpun i stedet for. Han er ramt. Come back. Ej. Og jeg fik lootet. Wow. Hvor var han var selv? Det er faktisk... Kunne det fungere som shotgun? Altså lige... En harpun? Jamen, for den skader 75 hver gang. Det er indtil jeg finder en shotgun, så er det her min shotgun. Okay. Shotgun hunter. Jeg lader dig gøre dit job, hvis du føler, du har fået din nye shotgun. Okay. Han er ramt. Hvordan går din nye shotgun? Han er vi begge to low. Han har også en shotgun. Okay. Altså en harpun? Ja. Han er død! Ja. Ej, det er godt det der. Åh, så har han en shotgun med flere skud i, det er smart. Smidderen. Det er en ny shotgun med til det her, det kan jeg godt fortælle dig. Jeg har masser af liv. Jeg finder lige nu en minis, jeg har to bexils med. Okay. Jeg kan også bruge min shotgun til at fange fisk med. Det er mega smart, hvis jeg lige gad det. Der er en lame under vandet, what? What the fuck? Tag lige den her. Nej, okay. Det, jeg tror også, du har livet sådan af. Det kan jeg godt se, det er den... Nej. Der har du en masse vækshjælp, du lige kan drikke. Det er jo... Ej, kvinde! Det er jo uheldigt. Du fik du nogle masten overhovedet. Det ved ikke, om du gjorde. Du får nogle masten der også. Det der kan jeg godt se. Det er måske lidt mig, det der. Hvad laver han? Han? Jo. Det er bare en bot. Det er Rainbow Dog. Ja, det er måske en bot. Jeg har savnet bot. Kan du snipe en... Jeg ved ikke, hvorfor. Ja, var det ham der? Det var ikke ham. Så er det jo de andre. Nej, what? Jeg fatter ikke. Der er nogen andre, der er nogen over i pladsen, tror jeg. Nå, så den er sniper mig. Okay. Fuck, jeg sveger, mate. Åh. Oh. Nej, det er ikke god. Det er hot. Nå, ja, det er det. Ja. Så er det også, åh. Oh. Det betyder hot. Er du klar på magi? Nej, det kan jeg ikke. Jo, det kan jeg godt. Det er mega smart magi. Mm. Nu glemte jeg at købe det. Nå ja. Der er en herovre med mig. Hvis du lige skal have ham. Så kigge på mig. Ah, han er kjært ham nu. Ja, jeg kunne ikke lige holde ham her. Ja, men han angreber med en shotgun, så tænker jeg, at jeg er nødt til at gøre et eller andet. Ham har du. Det er... Kønne, du skal stoppe med at jinx til din fucktart. Oh, jeg fik bananen, men han havde en ven. Hvorfor er det, jeg ikke kan få et eneste fucking kill? Jamen, jeg bliver syg. Du kan ikke få nogen kills i systemet. Nej. Det er lidt træt. Så dør jeg bare. Ja. Support creator. Kønne. Ja. Åh, brug kode kønne. Godt. Godt du lige. Rigtig godt. Hashtag reklame. Hashtag alt muligt. Tak altid. Mm. Det er godt. Det har jeg ikke match til. Ja, jeg skal ikke bruge tax. Altså, 23. Og så one-shotter han mig med den anden der. Hvor han mig i dag? Hov, det går lige om. Ej, det kunne det da være godt. Men jeg har fået mange chancer her. Hvad fanden sker der? Men var han ikke over på den anden side? Jeg begyndte at stoppe for at tage mig på mit væg. Nu er der to med den her. Hvad er det for noget? I won as well. Good shotgun. Jeg vil gerne have en falsk shotgun. Nej, jeg har ikke den rigtige shotgun, så er det så nøjes med den falske. Der er en lille hus, hvor jeg ikke går ind. Okay, jeg tager lige to mine, så går jeg ind. Nej, hun har et liv. Nej, ikke hun der. Godt. Ja. Okay, hun er mest skønt. This my dance, this my skin. Jop. RG, og så Billy dansen. Det er faktisk rigtigt. RG, Billy, in a two teams. Hedder den egentlig Billy Bounce med IE eller Y? Nej, det er Y. Ah, okay. De er bare racister overfor P. Billy. Det er simpelthen racister. Ja. Skide godt. Har du den? Nå. Så har jeg den. Godt. Han nader. Det rammer ikke noget, det der. Oh.
Hun har den rigtige shotgun. Jeg ved godt, jeg er fortabt, men altså, jeg kan ikke rigtig gøre for det. Oh man. 19 igen. Åh, oh, det er en halvtid for en, kan vi lave noget? Low, no. Ja. Low. Ej, jeg skulle lige have det. Ja, det er fint. Ja. Ah, han er 91. Han er på mig. Han er low. Ain't nok. Hun er død. De er gerne at komme på dig øverst. Det har jeg ikke lyst til. Åh, oh, fuck, jeg vil snipe. Okay, så er der et andet hold over nord også. Oh my god. Og så bliver jeg pø... Oh my god. Ja. Hihi. Åh, det er 4 mod 4, og så dig. Jeg så det er lidt bare for... Tænker lige, jeg får dig op alligevel, tænker jeg ikke. Nej, det gør du ikke. Åh, nej. Åh, bare godt. Åh, nej. Åh, nej. Puha. Puha. Ja, jeg tror, det er 4 på 4, eller der. Ja. Han lagger helvede sammen. Ja, hold op, han har det ikke godt. Ej, der er lillebror lige ved at downloade et eller andet. Hold da op, han hakker. Skal du shotgun her? Jeg har allerede en. Okay. Men ja. Så ved jeg, at der er en mere, hvis det er. Det bliver nødvendigt. Der er også en Big Tech her, hvis du... Eller hvad her? Ja, okay, det kan måske godt være, at... Ej, det kan godt være, at de er nødt til at tage den i stedet for. Åh, oh, så går det. Så redder du ham bare for det skud. Ja. Ja. Jeg kan bare ikke skudde til det her. Jeg har slet ikke lagt mærke til, at Mr. Nutcracker Man's hus ikke er henne. Det har du egentlig ret i. Hvor det... plejede det at være henne? Hvad det hele? Her eller sådan noget. Ingen? Jo, ja. Men den er der jo slet ikke. Ej, det er måske lidt længere ned. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Men den er der. Nej. Oh shit. Se, der er folk oppe i droppet. Der er folk oppe i droppet, så der er det, jeg har masser af liv nu til at fejle. Det kan jeg godt se. Det er måske lidt uheldigt, det er det der. Mit det skulle ikke lige... Gider stop? Det lyder virkelig rigtig sjovt her, faktisk. Åh, oh, hvorhenne du er fra? Ja, der er lidt forskelligt rundt omkring. Jeg ved ikke, hvor... Jeg ved ikke, hvordan jeg er i live. Ja, 77. Gider I det bare fucking dø? Det går meget længere. Det var også en loose food. Hun sidder her. Han er død. Han er slag. Oh, okay. Sorry. Okay, godt, der, godt. Der slår jeg lige controller hjemme til. Skynd dig. Hvor er du henne? Uden dø. Jeg er langt ned. Er du nede? Ja, jeg er her. Jeg er lige her. Ja. Masser af liv, faktisk. Jeg kan høre Marauders. Det kan jeg også. Hej. Prøv at høre, han var efter mig, eller hvad? Der sidder ikke en nede, hvis vi så skal prøve at... Åh, oh, han er bedre læser end mig. Han ryster mig. Fuck. Der er to mand, der lander. En, der lander med dig. Nå! Han har 1 HP. Ja. Tak. Han tog mig bare til sin ven. Han er ramt. Han er ikke mere skør. Ja. Nice. Spændende kommer nu. Det gør da, at vi skal spille duos igen. Jeg synes ikke, der er så mange AI's mere. Okay. Der er ikke nogen match. Han er hvid. Jeg rammer ikke. Jeg skal lige ramme noget med min shotgun her, det kan jeg godt se. Det er nice, det er godt, du har dem. Den sidste kommer også. Jeg har 3 skud tilbage. Oh. Han er ramt. Han er shotgun. Ej, okay. Ej, undskyld. Det er okay. Kan I ikke? Det er okay. Nu må han. Nej. What? Han er hvid igen. Hvad fanden sker der? Hvad fanden sker der? Det var lidt dårligt, det der. Han har skalet ham der. Han er over på mig. Hvorfor? Jeg kan overhovedet ikke finde, hvor lige er henne. Nej, jeg forstår det ikke så meget. Der var en lige der. Ej, jeg er super glad. Han er... Okay, han er med en, jeg kan med. Han er i min boks. Nice. Ej, kom igen. Kom igen. Ja, han har en kæmpe tryhard ham der. Han har bare 29 HP inden han. Han har en kæmpe tryhard ham der, hold da kæft. Ja.
Og 1 HP. Ja, men jeg er ikke over med dig. Hvordan ramte det dig? det navn skal jeg prøve at udtale. Nej, det ved jeg ikke, hvordan man siger. Ikke lav en kønne. Jeg synes, okay. Jeg skal have hævet. Du har lige fået lavet en kønne der. Hui. Nej, det er ikke lavet en kønne, når jeg vil vælge. Nej, det er rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Det er faktisk rigtigt, man. Var det kun hende? Nej, der er en mere. Okay. Skider. For jeg er jo ikke et skin, det er jo den der koldelbær, men hun har jo ikke sådan nogle ører der. Hun har ikke der ansigter. Nej, det er lige sådan en blanding af flere skins, fordi der er sådan en... Ja, fordi bananer er der jo tomatmand. Ja. Yeah. Ja, men der er sådan en... Hvor er det lidt, eller hvad? Jeg tror, det er en blanding af flere skins, jeg ved ikke lige. Det burde det bare ikke være, så nej. Skal ikke gøre dem alle sammen. I har snipers. Ramte dem for lidt skørt. Jeg tror måske, der er en, der har givet sig selv. Lød det sådan. Ikke en fest, vi har haft. Vi har haft nu i nat. Eller i dag, jeg ved det. I nat. Åh, ja. Jeg tror næsten alle er døde, og zonen kommer nu, så de skal afsted. Åh, ja. Der er noget, der tror jeg. Der er knakket. Der er en tilbage. Af dem der, for jeg ved ikke om der er andre. Hun er krakkeleret. Spam hende. Hun mangler lige en væg, selvfølgelig. Tror vi, det er skrot på noget? Måske. Åh. Ja, det er en shotgun. Ja. Tror du den seriøst? Ja. Så hvis vi dør, så går det min skyld. ja. Så send det mig, der choker fucking hårdt til dig. Ja, det er mig. Shotgun meta. Ny shotgun meta. Jeg rammer ikke. Hun er ikke jeg er ramt. Okay. Ny shotgun meta. What? Var der en tilbage? Han sidder oppe syd. Ja. Har han den gode shotgun? Du skal ikke bruge... Du skal lige... Jeg er ikke... Så mange skud har jeg heller ikke i min shotgun. Sådan, han er ramt fra skjold. Han har ikke mere skjold, hvis du vil prøve. Tag ham! Jeg har mange ting! Jeg har ramt ham! Ny shotgun! Altså, man kan sige... Jeg ved ikke, hvor optimalt det er. Men ved, den skader 75 hver gang. Ja. Men... Rammer man så hver gang? Nej. Nej, har man mange skud i den? Nej, det har man heller ikke. Altså... Jeg tror ærligt talt... Jeg tror, jeg vil vælge en harpoon over en, over en Gore-Tag. Som shotgun. Ja. Hva? Det er simpelthen det.